Hej alle sammen. Vi har ikke lavet nogen intro, så vi laver bare en outro i stedet for. Vi starter lige med nogle facts. Det er en havetraktor. Den har 4 hjul, og den har et rat og pedal. Og så har jeg sat nummerplade på den. Og et lys i bunden til at starte med. Og dyrtårn. Og så bagefter de der 2 kæmpe forlægter. Og så bagefter, ikke også? Så pakningen i bagtøjet, den er så lidt utæt. Så hvis der er nogen af jer, der er rigtig søde, så skal vi have en pakning til bagtøjet fra en Sentinel by Murray 2008. Vi har kun omkring 100 kroner, så vi har ikke råd. Og alle jer derude, han twirler her. Den har ikke pedaler, den har kun brems. Skråstreg kobling. Fordi det er en kobling Og brems. og brems På samme tid. på samme tid. Og så har vi sat sådan nogle kæmpe, mega seje nøglerig, som vi har fået af vores ven Juliane. Shout out til Juliane! Og så har vi sat, det siger du. Og så har vi fået sat dyrhorn. Det har vi sat. Wow. Og så, ja, vi har ikke mere at sige. Så, nå, ja. Jeg gør, Markus han er lidt god kuk. Nå, ja. Det vil sige også. Goddag. Vi har sat en golfbold på. Den gamle, den vi prøvede på før. Jeg kommer lige om 2 sekunder. Den sprang. Den sprøjtede på os. Og så har vi drænet batteriet på den. Fordi jeg var så klog at lade være med at slukke lyset, da vi var færdige med at køre. Nu vil Markus gerne sige afslutningen. Alt hvad jeg har at sige, skud ud til Zelensky.